Hvad er det, der kan blive 40 meter langt og køre rundt? Svaret har vi i dag fundet i Dokkedal. Her er den så, verdens længste roterende grill. Det var fantastisk langt, men det er smart. Fordelt på 40 meter og 30 centimeter bliver 220 vildmosekartofler bagt med maner. Jeg synes, det ser storm PU. Men det virker. Vi kommer plankort med det her. Kartoffelgrillen er lang nok til at blive kendt i hele verden og kommer nu i Guinness rekordbog. Hvordan er det? Fint. Vi har det godt med. Ingen har nemlig nogensinde før bøjet 220 gafler, sat dem på armeringsjern og fået det hele til at køre rundt. Hvad gør I nu i byen? Altså, alle gaflerne, de hænger jo her i kartoflerne. Ja, det er jo et problem, jo, ikke? Så folk de er på den jo. Ja. Ideen kommer fra den heldige kartoffel her, dagens kok. Her laver vi kartofler. Det er kartoflens hjemmeegn. Det er mosen lige her bagved. Men hvis vi går ud og kigger på en kartoffelrække, det er jo røvkedeligt. Så er bedre, at vi tilbereder den, og så gør det med et glimt i øje. Men så går noget galt. Kartoflerne falder af. De sidste, de skal nok blive hængende, det tror jeg helt på. Og nu sker det, mange her til årets kartoffelfestival har ventet på. Ej, det må vi prøve. Det er så lækkert. Ja, smager en mere. Mums! Man står jo lige og funderer, man kunne have sådan lige til at køre i haven. Det er smart, synes jeg. Og gode er de da også. Det er anden gang, der er kartoffelfestival i Dokkedal, og den slutter først kl. 11 i aften.